Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en video her på Paddock & Mommies ekstra kanal. I dag der befinder vi os simpelthen i Hurghada her i Egypten, og vi viser jer nok det største resort, der er i hele Hurghada. Vi er simpelthen tjekket ind på det her hotel, der hedder Steigenberger Aquamagic. Og det er et super lækkert hotel, altså I fatter ikke, hvor stort det er, venner. Men det har også noget at gøre med, at Steigenberger de har tre hoteller, og hver af de hoteller de er sindssygt store, men de tre de ligger lige oven i hinanden, helt hernede til vandet. De har et kæmpe område, og venner, vi bor simpelthen på det her ind, som der ligesom er for børnefamilier. Og lige nu holder der en bus deroppe og larmer fuldstændig vanvittigt meget. Der er sådan tre forskellige. Et til børn, et normalt hotel, og så er der et virkelig fint et kun til voksne. Og ja, vi bor som sagt på børnehotellet, fordi det var der, vi synes, vi passede bedst ind. Og er det ikke også godt nok det billigste, mamme? Jo, det er det også. Selvom det godt nok koster 1200 kroner per nat. Med all inclusive. Sikkerhedstjek, og så kommer vi ind i receptionen her. Det skal også siges, at i forhold til corona, det findes ikke i Egypten, tror de selv i hvert fald. Så de er rimelig ligeglade på hotellet her. Vi kan med receptionen, og over i hjørnet er der simpelthen en bar. Det er faktisk lige derovre, mig og Pelle, vi lå og sov, da vi ankom. Altså vi kom klokken 2 om natten, og lå og sov i en sofa derovre til klokken 6, før vi fik vores værelse. Det var et stort virvare, mener, men jeg tror også allerede nu, I godt kan se, hvor stort det her hotel her er. Det er sådan, at bare på det her børnehotel, men der er der jo 775 værelser. Det er fuldstændig sindssygt. Normalt kan der være 4.000 mennesker, der er der noget. Det er helt sindssygt. Og så er der også bare 8 tilhørende pools her, bare til det her hotel. Og der ligger jo 3 lige oven i hinanden. Altså de ligger bare i forlængelse af hinanden, men der er hegn imellem. Men altså i dag vil vi vise jer alle sammen, fordi vi kan opholde os alle steder. Hello. Ja, yeah, yeah. Her har vi så buffeten, og det er altså morgenmadsbuffet, der er lige nu. Og mamma han venter der. Kæmpe virvare, der er alt for mange mennesker. Jeg vil sige, man kan også godt lidt se det børnehotel, vi er på. Der er sådan en kæmpe piratskib med tilhørende vandrutsjebaner. Jeg skal hilse at sige, at Paddock har været deroppe hver eneste dag. Det er det fedeste. Det er mit yndlingssted. Der er simpelthen så mange poolområder her på hotellet, altså jeg har slet ikke kunnet styr på det. Prøv at se her, nu er vi lige hoppet over i den anden ende af hotellet her. Fyldt med vandrutsjebaner. Nu er det selvfølgelig så tidligt om morgenen, så der er slet ikke gang i det nu. Og så har vi simpelthen også sådan en lille flod, sådan en lille kanal der, hvor der nogle gange klarer lige at være lidt ryk i. Og så får man simpelthen badet ringe, så man så ligesom bare kan køre rundt i. Den her, den tager omkring 20 minutter bare for at køre rundt i. Men det er skide hyggeligt, fordi så kan man bare lægge der i med en lille drink i hånden med skisækken op og bare få en tan ud over det sædvanlige. Det kan jeg godt love jer for. Og venner, det der sted derovre, det er seriøst luksus, fordi der er all inclusive pizza bar her på hotellet også, samt pasta. Og man bestiller lige så mange pizza, man gerne vil have. Men det er underligt, de har kun vegetarpizza, margarita og så tune pizza. Så de er bare åbent sådan en John West tune og så lige hælde lidt ud over pizzaen. Det er også meget mærkeligt. Meget, meget mystisk. Men venner, hvis vi skal lige over til de andre pools, så også over til noget af det vigtigste der på hele hotellet. Og det er simpelthen baren. Der er fyldt med bar området. Der er også en bar lige derovre. Der er en bar nær alle pools. Det er meget sjovt, fordi den der flod til badering, den kører så bare rundt på hele hotellet, så det er en ordentlig tur, man får. Og så overalt, der er sådan nogle broer, som man skal gå over for ligesom at komme over den. Og selvfølgelig derover endnu en bar. Ja tak. Voksenpoolområdet. Det er ikke der, Paluk han kommer. Og Paluks blogger flamingo har han også taget med. Der er virkelig også tænkt over detaljerne her på hotellet, fordi indbygget i poolen, der er de simpelthen lavet sådan en lille kant, hvor der lige er plads til en solseng. Problemet er bare, at der er sådan en underlig jargon på hotellet her med, at når der er nogen, der ligger på solsengen, så er det som om, der kommer en nede for enden og begynder at trække dem ud i den dybe pool. Og så falder man bare til bundstod. Det er meget mærkeligt. Og så kan jeg love jer for, at han der sidder derovre, han sidder med fløjten. Paddock har blevet fløjet rigtig mange gange. Nu bevæger vi os simpelthen ud af poolområdet her, som I kan se. Og vi skal bare lige krydse den her lille vej, venner. Og så har vi faktisk allerede bevæget os over på de to andre hoteller, som ligger lige derovre. Til venstre, der har vi et af hotellerne. Jeg ved faktisk ikke, hvilket hotel det er. Jeg tror, det er det naturlige hotel. Det helt almindelige hotel. Hvorimod over bagved der har vi simpelthen en voksenhotel. Det er faktisk vildt nok, fordi de har bygget helt deres egen by her. Der er både restauranter og markeder og så den her vej, der kører igennem. Og så er der sådan en indgang dernede, sådan en port. Så det er deres helt egen by, de har bygget. Det er faktisk vildt nok. Ja, det er så her, der normalt kører golfvogn, men der var ikke lige nogen lige nu. Det kan også være, det fordi vi er så tidligt op. Og venner, vi kan simpelthen starte med lige hurtigt at vise jer voksenhotellet. Det ligger lige herovre, og noget af det vildeste, det er, at der er tilhørende golfbaner tilknyttet dertil. Hold op, der er brøvlig. Men ja, inde bag alle de der forfærdelige høje planter der, der er voksenhotellet simpelthen. Og pool, man kan lige skimme den. Det her, det minder eddermænge bare om Nike Beach Club. Det er lige lidt finere, det der, kan man godt se. Og det vilde var jo, at her den anden dag, der var Eminem inde og spille derinde. Og han har vist fået lidt skies for det 10-15.000
for sådan en 3,5 times koncert. Jeg ved ikke rigtigt, om det var den rigtige. Det lød i hvert fald sådan. Det var en, der troede, han var Eminem. Men venner, der til venstre, der er golfbanen. Det er heller ikke det rigtige sted, jeg kommer fra. Jeg har ikke rigtig lært at spille golf, når jeg måske bare ikke indover den. Det er en sport, der aldrig helt har sagt mig det store, fordi man bare går rundt og drikker lidt øl. Jeg tror ikke, de professionelle går og drikker øl. Ah, nogle gange har jeg godt set ham der, Tiger Woods, der han har et eller andet i baglommen. Jeg vil helst ikke fortælle, hvad det er. Men voksenhotellet der, så er det vores, der ligger helt deromme bagved, og så det er så en normale hotel der. Og det var udsolgt. Det der, det er vist det dyreste. Så kommer det der, og så kommer det der over bagved, og der er rigtig mange børn derovre. Men det vilde er, at de ligger i sådan en cirkel, og så har en midt i der golfbanen, og så de har sådan helt deres egen område. Og så derud af gaden med sådan en kæmpe shoppingcenter by, whatever. Prøv at se, der kommer alle de gamle nisser. Det er rigtig lidt voksne, der bor derinde. Det er forældre og nisser, der har lidt for mange penge i punkten, som der lige skal bruges, inden de skal give dem videre til deres børn, hvis man kan sige det for en pæn måde der. Men nu skal vi også over til det mere interessante. Derover hvor mamma og vi har tilbragt rigtig, rigtig meget tid. Blandt andet nede ved stranden, hvor der de sidste par dage har været beach soccer. Og jeg elsker jo om nogen fodbold. Hold nu op, jeg har lavet noget lækkert dernede. Ja, så er jeg sgu lidt bange for maden hernede, for jeg har kun hørt, at man skulle få rensket af det. Men har du fået rensket indtil videre? Nej, men hvor mange dage har vi været her? 3. Og vi har været på det dyreste af det dyreste hotel, så der har jeg været heldig, men jeg har haft ondt i maven mange gange. Men så det er nok andre ting, der ligger bagved det. Som hvad? Altså, for eksempel, at du drikker 10 pina colada hver eneste dag. Åh ja, og det er isterningerne der i. Gud fader bevares, hvor fanden er gardneren hen? Ham skal jeg lige have taget fat i ørerne på. Prøv lige at se, det der det er angstprovokerende. Det kan jeg godt love jer for, venner. Hi, brother. Good morning. Good, thank you, my brother. Men altså, prøv lige at se. Du har mange brødre hernede. Jeg har kun brødre hernede. Men prøv lige overvej det her. Hvorfor fanden har han ikke slået græsset her? Jeg troede mere, det var poserne derovre, du var træt af. Nej, dem kommer han og fjerner lige om lidt. Han er lige akkurat slået det. Han er simpelthen bare ikke nået til det her endnu. Men Marve, prøv lige hurtigt at skrue herover, fordi prøv lige at se, hvad der ligger her. Min yndlings fodboldbane, hvor jeg har brilleret gang for gang. Folk, de har været overvældet, der er kommet tilskuere. De har jublet, fået autografer. Det er ikke det, de ikke har fået hernede. Hold nu kælderne lukket. Prøv en gang lige at se alle de der strandstole der i baggrunden. Ja, I tænker nok, hold op. Der er godt nok et stort udbud af dem. De bliver sgu nok ikke brugt alle sammen. Så kan jeg sige noget godt love for. Jo, man skal være op før klokken 7:30 hver morgen, hvis man skal have en af de strandstole. Men du snakkede om, at alle de var optaget, og man skulle stå virkelig tidligt op. Jeg synes ikke, jeg kan se en eneste, der er optaget. Det er fordi, det er stor afrejse der i dag. Folk, de rejser hjem i vildens by. Der er virkelig ikke en eneste, der er optaget. Det er jo ikke fordi, det ligner mig og Anne en Vesterhav hjemme i Danmark. Det er gennemsigtigt vandet, men stadig lidt grundligt. Godt grynet, kan man vist godt sige. Det er allerede 38 grader, så jeg har det fuldt fuld luksus. Men jeg har ikke fået en eneste drink nu. Det kan jeg lidt godt mærke. Puh, er det der. Jamen så er det godt, der også er en bar hernede ved stranden. Der er bare mig og køen og alle strandstolene deroppe. De er helt fyldte. Jamen det var det, vi snakkede om, de ikke var. Ja, det er rigtigt. Men det kan selvfølgelig være, at de alle sammen er over i baren. Ærligt talt, det kan godt være, at det er en kilometer lang kø. Jeg ved det ikke, for jeg har ikke lige været over at se den endnu. Nej, men lad os lige prøve at gå over og kigge. Ja, så er det nu, vi skal gå. Ja, lad os gå over til poolen, venner. Det er baren. Poolen. Baren. Bum bum. Beach bar, venner, simpelthen. Drinks og nogle desserter og også pizza og pasta hernede, når klokken bliver lidt senere. Så det her, det er fuld luksus. Har baren åbent hernede hele tiden? Ja, det har den. Forestil dig, så er råden der lukket ud. Men du kan da bare gå over og bede om et eller andet stærkt. Jamen, det kan jeg så ikke holde til, venner. Jeg har aldrig nogensinde fået så mange drinks, som jeg har fået de sidste 3 dage. Jeg mangler vand. Jeg mangler vand. Hi, brother. Can I have one diet coke? Okay. Så skal du lige stille over i den anden ende, hvis du vil have det. Hello brother. How are you? Good, thank you. And you? Yeah, good. Nice. Can I have one Diet Coke, please? Yes, please. But I'll put in the bar here at 9 o'clock. Oh, perfect. You're welcome. If you like some water now, it's okay. It's first time today here? Yeah, first time. You're welcome. Every day I work here in the bar. If you like anything, can you tell me? I'm from city in Hurghada. Nice. Thank you very much. Yes. Habibi. Så fik du lige endnu en bror. Det sidste hotel på listen i dag, det er simpelthen det normale hotel herinde bagved, hvor alle er velkomne. Og som I kan se, så flyder det lidt sammen. Stranden og fodboldbanen er lige hernede. Herop der går det bare direkte over i poolsene til det hotel. Egentlig tror jeg ikke, at man må være her, når man er på det andet hotel, men det flyder sådan lidt sammen. Jo, det må vi gerne, det har de sagt. Det sagde de, men så alligevel så, vi må ikke få noget at drikke her og sådan noget, så det er sådan lidt, ja. Men i hvert fald, venner, altså poolområdet her på det her hotel her, det er eddermame også bare overklassen. Hold nu kælderdøren lukket. Endnu flere solseng ude i vandet derovre. Kæmpe stort med gangbroer hen over vandet. Og så er der også fodboldmål ude, så hvis man gerne vil spille vandpolo eller et eller andet, jamen, så kan man gøre det lige derovre. Og igen har de selvfølgelig den her flod igennem, hvor man kan køre i de her baderinge. Og hvis man er rigtig fræk, så tager man lige en drink i den ene hånd, slår røven i sædet, og så bare ligger og kører nogle runder der. Man tager også en flaske i den anden hånd, for så kan man altid lave en refill. Det er faktisk rigtigt nok. Men så skal der bare ikke være nogen, der hele tiden kører og sparker teen og sådan noget. Altså, venner, når jeg kører i den der, fordi det går så latterligt langsomt. Prøv lige at se vandet. Det står helt stille, mand. Så kan jeg godt love jer for, at nogle gange så bliver jeg nødt til at sparke lidt til folk, og så elsker jeg faktisk at skubbe momme ind i andre folk. Det er sgu også svært at stoppe, og så momme han drøner ind i andre folk. Det er lidt
lidt åndssvagt, men overvej lige hotellet. Altså, der er jo lejligheder over det hele, mand. Det er jo helt sindssygt. Ej, der er fandme to stole lige til os lige der, momme. Det er seriøst det største sådan resort, jeg nogensinde har været på det her. Men ja, altså, man kan bare gå ind og bruge det her. Der er ikke nogen, der siger noget til en. Men håndklæder, det måtte vi ikke få. Det er mildest talt imponerende. Og vi har ikke engang set det hele, for vi har ikke rigtig været derover af endnu. Det står simpelthen uopdaget for jer, venner. Så hvis I nogensinde kommer herned, så gå lige over og udforsk, hvad der er derovre. Og så lige skriv det til os, for jeg faktisk gerne vil vide det, men altså, jeg har ikke altid energi til det hele. Ja, du kan ikke holde til at gå mere nu. Nej, jeg kan godt love jer for, venner. Den her vand her, den gør fandme underværker. Nej, du gør så om, du er dehydreret. Jo, jeg er dehydreret fuldstændig. Det er første gang, jeg får vand i 3-4 uger. Ej, der kører golfvognen op. Den er helt tom. Vi er kommet tilbage på vores eget hotel igen, og det sidste, vi lige lynhurtigt viser her, det er simpelthen vores eget værelse. Vi har badeværelset herude. Der er noget, vi elsker at bruge over til højre. Ja, det, du siger det i hver video. Prøv at tænke, hvis vi ikke havde det. Ja. Det havde ikke været sjovt. Så er det seriøst, der to senge, og så faktisk det fedeste, men vi har ikke rigtig brugt det overhovedet, det er altanen, balkongen herude. Men herude bliver det altså 45-50 grader, venner, hver eftermiddag, så det er slet ikke værd at bruge. Om aftenen, så er der stadig 35 grader herude. Det er fuldstændig sindssygt. Altså, vi er her i maj lige nu, start maj, og der er 40 grader hver eneste dag. Det er ikke varme, vi går ned på hernede. Og det var altså lige dernede, hvor stien hen over vejen var til de andre hoteller, som der ligger lige derover igen. Det almindelige hotel, det ligger lige derover. Vi befinder os på børnehotellet, og over i baggrunden derover, der er voksenhotellet simpelthen. Hele det her, det er bare Steigenbergers område. Steigenberger, han har fandme mange penge, må jeg sige. Det er en eller anden rig tysker, der bare sidder og grupper hænderne sammen. Så alt i alt, hvorme, så er det sgu et super fint hotel, men all inclusive her, den kunne altså stadig være bedre. Drinks og sådan noget, det er virkelig, virkelig godt, men maden, ja, det kunne godt være bedre. Ja. Men det er også fordi, der er så mange mennesker, så der er virkelig mange mennesker inde i buffeten hele tiden, og det er lidt træls. Og så er det bare heller ikke det lækreste mad, der er. De sidste 3 dage, hvor jeg har fået omelet hernede, der har været skaller i min omelet, og jeg hader skaller. Jeg er typen, der slet ikke kan, hvis jeg får sådan en skal ind i munden, og så tykker på den, når den knaser. Det føles jo fandme som en eller anden rotteknogle. Men det er indtil videre også det eneste hotel, vi har boet her på i Egypten, så vi glæder os til at se, hvad der sker, når vi skifter hotel, om det her det bare var virkelig, virkelig godt, eller om man godt kan få noget bedre til pengene. Men subscribe det, hvis I gerne vil se, hvad der ellers kommer til at ske her på kanalen, og ellers er der ikke så meget andet at sige, end vi ses bare i vores næste video. Vi ses. Hej hej, kan I have det godt, venner?